Vi skal snart have pause. Vi kæmper lidt i dag, men så skal det også være en gang imellem. Jeg har to links, så jeg skal lige, sådan er det altid, så jeg skal sådan lidt beslutte mig. Der er en ældre dame, som er sådan meget ivrig efter at komme igennem. Og så er der en, altså ældre dame, det er sådan en åndsvær ting. Det kan hun ikke lide at sige, faktisk. Og så er der en fyr, som er gået over i et, jeg får en følelse af et trafikuheld. Jeg tror, jeg prøver at jonglere lidt med at arbejde med dem, sådan lidt parallelt med hinanden. Er der nogen her, der kender en yngre fyr, som er gået over i et trafikuheld? Ja. Hvor er vi henne? Hos dig? Okay. Er der andre? Ja, men I hører sammen? Ja. Så det er den samme person? Okay. Er det dig med barnet? Ja. Okay. Han viste mig en ring, så jeg skal lige høre, om der er en af jer, der er knyttet til ham med en ring. Den anden. Okay, skal jeg. Vil du kunne forstå, at han kom på hospitalet, og han lå med nogle slanger eller et eller andet, inden han gik over? Han viser mig ligesom, at jeg får sådan en følelse af, at han, I skal ikke tage alting bogstaveligt, fordi nogle gange så arbejder de med symboler, så for mig er det en meget alvorlig ulykke, en der ligger sådan med slanger og ar, ikke? Så det er ikke sikkert, at han er gået derhen, inden han gik over. Okay? Så skal jeg forstå det ret, det er din partner, vi snakker om med her. Okay, skal. Det er meget interessant, fordi jeg har en lille smule fornemmelse af, at kvinden også hører til dig så, eller jer. Er I søstre? Nej, I er svigerinder. Okay. Fordi kvinden, hun kom med en sølvske, en af de der, som man giver til barnedåber. Kender I de der små sølvskeer? Ja. Ja. Så jeg skal lige høre jer, om bare for sjov skyld, om der, I kender en kvinde, der også er i den åndelige verden, som er knyttet til jer, eller ham, eller alt sammen på en gang. Det er jo ikke alt. Men jeg spørger om en, som ligesom vil komme sammen med ham. Ja, det kunne man nok godt forestille. Det kunne I måske godt forestille. Hun er nemlig sådan, hun er sådan lidt effen, kan man sige effen? Hvad er det for et mærkeligt udtryk? Hun er sådan en, da hun var her, meget effektiv dame. Sådan en dame, der ligesom stod for alting. Altså det, man nu om dagen vil kalde ligesom en kontrolfreak, men på den fede måde. Ligesom, i hvert fald meget bestemt derinde. Meget bestemt, og jeg føler sådan, du ved, hun har det lidt sådan, hun skal ordne alting. Jeg prøver lige at gå herover, fordi jeg er lidt langt væk, men jeg håber, at I kan se mig. Ja, men hvis det er hende, så vil hun i hvert fald godt vide noget om alting. Hun er her, ja, sådan, du ved, helt, og ligesom hun føler, at når hun ikke er der, så er der slet ikke noget, der lykkes. Altså hun er uundværlig på en måde. Hun er i hvert fald en, som godt kan lide at have noget at tage sig til. Forstår du det? Ja. Hun kan ikke sidde ned særlig længe. Hun er meget sådan... Okay, men der er et eller andet med, at hun kommer med den sølske, og jeg fik nemlig en fornemmelse af, at jeg var hos dig med den lille. Okay, så lad os lige lade den ligge et øjeblik, og så lad mig bede om den unge herre om at træde tættere på mig her. Okay, kom bare. Det er sjovt, fordi hun er sådan... Og han er sådan lidt mere, du ved, okay, hvad er det her for noget? Lige træder lige et skridt tilbage, ikke? Altså, du ved, den her slags ting, det er jeg ikke sikker på, at han vil være lige inde i sådan noget her. Kan du forstå det med ham? Ja. Godt. Ja. Kan du tage et navn med B i forbindelse med enten ham eller dig? Altså, det kan jeg i hvert fald gøre. Brian, det var Brian, jeg hørte, men jeg tør aldrig sige det her. Går lidt for min livrem og sæler her. Så jeg hørte Brian. Hvem er Brian? Det var hans kammerat. Det var hans kammerat, som han er sammen med nu. Nej, som var med. Som var med? Som er her nu? Ja. Okay. I hvert fald så er der en hilsen til ham. Der er noget med, at han... vil I kunne forstå, at Brian har det rigtig svært med det, der skete? Ja. Ja. Og det er ligesom om, ham, hans kammerat, eller ham jeg snakker for nu, din mand, din kæreste mand, ikke også? Det er vigtigt for ham at sige til Brian, det var ikke din skyld, okay? Så hvis du er sød at sige det videre, og det kommer op og ligge på YouTube, det her, hvis det fungerer, vores teknik, ikke? Så I kan gå ind og kigge. Jeg føler, at han er, ham, din mand, han er sådan en korpebokse-type, meget sådan livlig og køn, mand, har jeg lyst til at sige. Han var en mand, ikke? Altså, jeg mener.
følelsesmæssigt, ikke også? Altså, du ved, ung fyr. Jeg er sådan en gammel kone, jeg kan ikke finde ud af, hvad man siger. Jo, han er en flot fyr. Ja, han er en flot fyr, ikke også? Og sådan lidt med noget i håret, og sådan, du ved, jeg føler, han er, altså, han kan også godt lide, at hans krop ligesom er i orden og sådan noget. Forstår I, hvad jeg mener med det? Han kunne godt lide fart over feltet. Og jeg føler, at hvad er det, han prøver at vise mig med nogle blade? Vi kan kunne forstå, at der der var et eller andet, han gik op i, som måske havde med fart at gøre. Fordi jeg føler, at de blade er relateret til det. Hvad har? Det ved jeg ikke. Nej, okay. Jeg føler også, at der måske er en Connie eller et eller andet, der lyder af det i nærheden. Kender I en, der hedder det? Det gør vi, eller jeg gør i hvert fald. Det gør du. Okay. Det er meget... han er sådan lidt kold for hovedet. Altså, ikke over for jer, vel? Altså, du ved... Så du ved, I skal forestille jer, når vi snakker med dem, så er det lidt ligesom, hvis de var der rigtigt. Så du ved, vil han snakke til mig? Vil jeg snakke til ham? Hvordan vil det være? Og at de der kogebukser, han har på, ikke, der er huller i. Siger det jer noget? Det er sådan nogle mode nogen. Måske det er bare sådan, som jeg ser modebukser. Altså, han har sammen, men han bruger sig ikke om at gå i det. Nå, men han viser mig sådan nogle, de der, hvor det ligesom er sådan, kender godt det der, hvor det sådan er travlet i hullerne, ikke? Okay, så dem kan du godt genkende. Nu viser han mig en vugge. Må jeg spørge, om det er hans lille? Ja, okay. Okay, nu viser han mig en rangle. Jeg skal spørge dig, er det noget, der siger dig noget? Altså, jeg ved godt, du har en lille, okay? Jeg får sådan en følelse af, at han har fået noget med sig, da han er blevet begravet. Ja. Har du givet ham noget i kisten, ja, som symboliserer jeres lille? Ja. Okay, det kommer han og siger, at det var ikke en rangle, vel? Okay, men... Okay. Bær over med mig, men jeg ved bare, at det er vigtigt for ham, at han siger til dig, at det ved han, og det så han. Og for dig betyder det, at han ikke er død. Altså, jeg mener, åndeligt. Okay? For dig betyder det, at han var med, da han blev stegt til hvile. Okay? Var der en Ronny, eller jeg blev ved med at få sådan en lyd. Ronny, Connie. Okay, fred være med det. Tal til mig. Jeg får også navnet Pia ind. Er der nogen af jer, der kender en Pia? Nej, I skal ikke tro, at det er sådan, at han står og siger, Pia, da. Det er ting, du ved, som... Hvis nu de siger 100 ting, så opfanger jeg 3. Okay? Ja. Så han kan stå og råbe mig ind i øret lige nu, og jeg opfanger minimalistisk af det. Okay, skal jeg? Det sidste, han snakker om, at der er blevet, jeg ved ikke, hvad det er, rejst noget i hans minde, eller hvad er det for noget? Kan du hjælpe mig ud her? Det er ligesom om, jeg føler, der er nogle flere om det, nogle kammerater eller nogle kammersugere, ligesom om der er sådan en gruppe af kammerater, som har gjort et eller andet for ham eller om ham. Siger det jer noget? Fordi det er så nyt. Okay. Men det er måske noget, der sker. Men altså, ja. Okay. Og husk det. Et af de børn, der skal føde snart, kommer til at hedde det sammen. Som ham. Det må da være noget af mine. Ja, det er noget af mine. Men det er noget andet, det her. Så, så prøv at huske det. Fordi det kan være, det er noget, han ved, der kommer til at ske. Og når det så kommer til at ske, så er det lidt interessant, at han vidste det allerede. Okay? Fordi det er et tegn på den intelligens og den adgang, de har på den anden side. Er tiden gået? Er tiden gået? Ja. Okay. Jeg føler, at den her unge mand var en meget bestemt, skøn personlighed. Han var meget bestemt. Kan du tage det? Altså, du ved, hvis han ville noget, så gjorde han det. Og jeg føler, at han var i gang med et eller andet. Kan du genkende, at han ligesom havde nogle planer
om noget, enten at blive selvstændig eller gøre et eller andet. Forstår du det omkring ham? Ja. Altså, jeg føler bare, at det, der skete, det var så... Altså, det pisser ham af. Det pisser ham sindssygt meget af. Undskyld, jeg bruger sådan et sprog. Forstår du det? Ja. Vil han sige sådan? Altså, han er virkelig bare sådan... Altså, fordi det er bare så dårlig timing. Så pisse dårlig timing. Fordi jeg bliver ved med at se noget lidt ligesom et hus. Er I ved at bygge noget, eller hvad er det for noget? Okay, I var i gang med det, og det er bare sådan, vores planer, det er helt crossed. Så jeg skal slutte den her af, for jeg har ikke mere tid. Damen med ranglen, ikke ranglen, skeen. Jeg tror bare, hun vil være med til dåben. Altså, du ved. Okay, så jeg har ikke tid til at gå i dybde med hende, men jeg vil bare sige fra ham. Han giver dig 10 røde roser, og han siger til dig, du er mit et og alt. Du er min nat, du er min dag, du er min evighed, og du er altid ved min side, jeg er altid ved din side, og jeg vil altid passe på jer, altid, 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 og vi ses igen. Var han glad for fodbold? Jo, det er... Hvad for noget? Ja. Nå, okay, fordi han vil gerne sige til dig, at han er ret travlt allerede på den anden side. Han er sådan en, han kommer videre, han rejser sig op og kommer videre. Okay? Og det er hans opmuntring til dig i dag, det er, rejse jer op og kom videre. For livet er for kort. Jeg har lyst til at sige til dårlig rødvin, men det er så ikke det. Men livet er for kort til for mange tårer, fordi han var sådan, du ved... Nå, ja, ikke græd så meget over spildt mælk. Og han er der stadigvæk, og I kommer til at ses igen. Men det er en hård pillestue. Okay? Så jeg håber, at det var okay, fordi jeg skal slutte af nu. Ja? I var 3, der kendte ham. Nej, kan vi spørge ham om noget? Er der overhovedet muligt at spørge den anden vej? Altså, det er svært nu, fordi vi har så kort tid på platformen hver især. Men jeg vil opmuntre jer til at få en setting hos et af medierne, hvad I har lyst til. Fordi der har man en time, der går man meget mere personligt ind, og der kan man også komme ind og sige nogle meget mere personlige ting. Okay? Okay, så tak for det. Okay?